Jeg trykker klik. Så, ingen. Hvis du lægger mærke til det under videoerne, så står jeg og kigger meget, meget mærkeligt på den. Den er død. Nå. No. Tørden. For jeg ikke rigtig forstår helt præcis, hvad det er, om det er et våben. Okay. Ja, ja. Sacrebleu. A man who would be Jack. Wait. Hvad er nu det? Opportunity? Der skal vi ikke hen. Bane. Sådan der. Kan vi komme op den her vej? Lad os lige tjekke kortet. Det kan vi godt. Vi kan godt komme op den her vej ned. Er der elevatoren herovre? Ja. Vi kan også prøve at tage det der hjul der. Gravmaskinen. Jeg skal lige på toilettet først. Der. Toilettet først der. Nå, toilet lige der. Nå. No. Det er med lidt af en gun, du har. Ikke hop i elevatoren. Boing. Jo, når den er på vej ned. Hvis den er ved at falde. Hop, så er der fjerde. Massivt. Det er smarter. Der er en, der kommer til at miss hans midget lige om lidt. Det var ikke med vilje. Nå, hvor er I henne af? Der. Whoops. Ja. Så død. Oh, what? Jeg troede, han var død. Son of a bitch. Hvor bor du og narmer? Og hvor den sidste? Heroppe et eller andet sted, måske. Never mind. Ikke sidde fast. Nå, men vi skal bare herom. Sæt ud til. Ja. Yeah. Vi skal være gravrøver. I orden. Jeg har aldrig haft noget imod sådan rigtigt. Jeg har gjort det et par gange før. Ja. Oh, hello. Oh. Han kan åbenbart hoppe rimelig højt. Fanden blev de af? Nå, der. Splat. Oh, der lige foran mig. Wow. Så den der. Okay. Look me in the eye. Har du noget måde, jeg gør det, mens jeg sigter på dig? Kom nu. Loot! Give me the loot, give me the loot. Oh, come on, Scarecrow. Oh, baby! Så steg jeg i level. Kaplum! Den her rocket launcher, den er lige hvad doktoren havde anbefalet. I hvert fald til mig. Den her shotgun, jeg har rundt, men den er heller ikke for sjov. Der er bare ikke så meget ammo tilbage på den. Splat! Ikke lækker at spille rocket launcher skud med den her. Mod popskags, det er lidt overkill, synes jeg. Nå, hvor er det henne? Det her er et eller andet sted. Wop, wop, wop. Okay. Ask Marcus about the gun known as the Bane. Okay. Får man en eller anden ræffel. Skal lige skifte mission. Ja. Er det så den der bagved nu? Det må det næsten være. Ja, power ikke det. Hop. Give me ammo.
Give me ammo, give me death. Oh, hello. Hvorfor får jeg sådan et varselstegn? Do not understand, no. Og det er fordi, at vi er mod kanten af verden. Ah. Ooh. Ja, det er tilbage på den der. Nå, mission siger du? Ja. The man who would be Jack, det er ikke den. Så tager vi showdown. Yes, det må være den sidste her. Showdown and little... Confront the sheriff. Yeehaw! Den var derovre, ja. Alright, jeg følger bare efter dig. Eller hvad? Det er fint. Jeg har bare brugt virkoder ind i noget her. Ja, det går nok. Det går nok! Det bliver nødt til at gøre. Ellers så sætter jeg mig bare op på Death Trap og swooper afsted. Tænk hvis man kunne det. Swoop. Det ville være verdens kedeligste køretur for dig til gengæld, hvis du skulle sætte dig op for din turret. Ja. Wop. Hov. Der er jo ikke noget herude. Herinde. Eller ude eller inde. Deathtrap, hvorfor kan du ikke samle loot op? Det var utroligt med dig. Dårlig kræg. Er jeg full? Ja. Det er da ikke her den lortesniper alligevel. Bounce! Weeeee! Jeg får altid sus i maven, når jeg hopper ned for sådan vildt høje højder i spil. Altså, som om man selv er der. Det er den menneskelige hjerne, der tager fejl. Klokken er 10.55, kan jeg se. 56, 57, 58... Ah, 11. Swap. Din satan. Nå, er du på vej over mod sheriffen? Ja. Og jeg skyder på det hele. Batman, Leroy Brown, baddest man in the whole damn town. Oh. Hvor fanden? Nå, det må være her igennem så. You are about to be confronted. Der er en Bruce, han gider ikke gøre noget, så han må lære bare være i fred. Han har sikkert også planer senere. Ja. Ikke nogen grund til at forstyrre ham. Og han er midt i sit bruseri. Et toilet! Har vi ikke været heroppe på et tidspunkt? Jo. Eller ligner det hele bare... Det mener jeg. Hul begynder at ligne sig selv eller hinanden, eller hvad man skal sige. Giv mig ammo. Gunslingers Corner. Se, det er et sted, jeg kan lide. Det ved, oh, der er en fjende. Big guy. Deputy Winger. Nå, okay, så det er ikke en, man skal skyde. Holy moly. Okay. Oh, han gav meget. Neat. Hmm.
death jab, death jam, death trap klar dag. Hvad fanden? Er det hende der sheriffen deroppe, eller hvad? Ja. Okay, lad os se. Det var dumt af hende. Går i kamp mod os. Og især death trap. Tak skal du have. Kunne man forestille sig, at du lød værd med at være sådan en kujon der? Du kan også få en granat af mig, det skal ikke være det. Åh, kan hun flyve? Åbenbart. Det håber jeg. Det håber jeg rigtig meget. Jeg troede hesten var i. Butt Stallion! Åh, bagfra. Boom! Boom goes the dynamite. Oh. Men han skyder. Nå, det gør ham dog. Gør de alle sammen. Fuck, det lort. Nå. Næh. Ding! I dit dumme fjes. Wow, skete der? That guy Zero turret a whole bunch. Okay, det var ikke så succesfuldt, som jeg gerne ville have det til at være. Sådan! Dø med dig! Au, au. Skifter lige radiokanalen. Au. Bagfra. Mange tak. Større thanks, death trap. Okay. Puff. Åh, hvorfor skal de være deroppe? Kan de ikke være lige fremme? Sådan, så de ser se. Doing! Next! Er det min robot, der spreder kærlighed? I think so. Det er der er lidt granater til jer. Åh, der er mange. Ja, lidt flere, end man lige umiddelbart skulle regne med. Kæft, de dør meget og hurtigt. Død. Nå. Var ikke særlig glad for at miste sheriff. Åbenbart ikke. Er der flere af jer? Der er mange af jer. I har været der skidt op. Så. Slagt til uerkendelighed. Oh, damn it. Sådan. Ding, ding, ding. Og indtil. Sådan der. Godt nok nogle stykker. Fandt ved et tub i stedet at parkere sin bus ned i jorden. Må man sige. Au. Du finder... Op igen. Er du helt derovre? Okay. Der er fest i en eller andens bukser, og alle kommer. Åbenbart. Ja. Løb med, så jeg kan samle loot op. Sådan. Ej, du tog den, dammit. Nå, det var heller ikke særlig meget værd. Det er det eneste, jeg kan trøste mig med. Ammo! Guns, guns, guns. Nå, jeg er okay tilfreds med, at vi fik myrdet hende. Er den måde, jeg skjold der noget der? Nej.
Altså, det, yeah. Det der blå, du samlede op, var okay, men ikke noget specielt. Der er 2.000, der var ikke nogen ekstra special effects. Det var på 1.700 måske. Ja. Boing, boing, boing. Skal vi se at komme videre? Slat. Rolig nu. Jeg har ikke tålmodigheden til at være rolig. Og jeg har jo kun én granat tilbage. Det siger lidt om, hvor rolig jeg er. Vi har våben overalt. Ja. Ikke alle sammen er lige meget værd. Jop, hvad står der her? Trouble. Nå, trouble! Hvor er det hen? For djævlen. Hen og turn det her ind, tror jeg. Splat. Ja, ja, da. Ær. Kom nu, Death Traveler. Lad mig stå her og kigge på mig. Jeg er fjender. Challenge complete. Åh, splat! Hvor på kortet skal vi hen, siger du? Nå, vi skal bare følge den her vej. Jeg siger ikke noget. Jeg ved ikke, hvor vi skal. Nej, jeg taler til spillet. Som man jo gør nogle gange. Kan man tage den her? Det kan vi godt. Spite! Pale. Aktiv. Var det ikke her? Jo, jeg tror, hvis vi går herned hjem. Ja. Så igen, der er ikke mere, vi skal i selve opmålen. Nej, det er den sidste mission, der er tilbage. Den skal bare turns. Så er det bare den, der skal turns ind, ja. Turn in. Yeehaw. Showdown in Little Hoboken. Det er meget fedt at komme væk fra det her område. Ja, det er ikke mit favoritområde. Sir, I may have found another potential. Tillykke med det. Oh ja? Where is he now? He's been captured by bandits. They're, torturing him. They're having sex with him. Already in the past. Just listen. What's that ring you're carrying, pretty boy? You got a wife? Pretty boy. Ex-wife. You ain't her type. She prefers men who have more brain cells than teeth. Tell me where she's at. I'm gonna pay her a visit. Doubtful. She's on Themis with the rest of the battalion. You got a sweet piece of ass waiting for you back home. What the hell are you doing on Pandora, Vlad? Getting to know the friendly locals. Okay.